tilbage, og jeg er blevet ramt med noget grøn sten. Og nu synes jeg, at jeg skal nakke den igen. Og reloading! Og der var ikke det der. Okay. Here's the stage! Grabbing a shot. Take the clown down. Reloading. Okay, det første vi gør, det er, at vi placerer de her ting, der står her. Og det tror jeg faktisk bare, vi gør. Turn on the lights! Derfra. Og så tror jeg, vi gør det sådan, at den mand er tværs på. Og den kommer til at med. Jeg tror faktisk bare, at stiller det her. Turn on the lights! Okay. Coach. Din fucking coach. Hvad skal den her? Hit the lights! Okay. Og så vil vi gerne den der på, og den vil vi gerne have ovenpå. Hvis vi kommer faktisk til at stå her, så vi skal faktisk være her. I got the first aid. Den her. Den den kommer til at være. Turn on the lights! Godt. Men så er der ikke andet, der er bare at fuck sit liv op. Egentlig. Skal lige se, om jeg faktisk har alt. Og jeg mener, der er en. Ja, der er en. Der er en. Skal vi cover me! I'm going to patch myself up. Ooh, all better now. You have to figure out how to turn all this stuff on. Den er bare for lort. Vi skal se, om der faktisk er noget mere pisse. We have to hit the lights! Oh. Lights! Oh, first aid kit. Yeah, somebody gonna need these. Ah, vi skal også lige starte den der. Let loose! Yeah.
Get your ass over here and help me. Wait a second. I gotta heal. Thanks. Reloading. Got you. Ain't nothing gonna happen to you now. Thanks. Grabbing a shot. Ooh. Spil fucket op. 2 sekunder. Åh ja, så er vi tilbage igen. Weapons over here! Så jeg håber, at vi godt kunne lide den her lille kampagne, som vi havde her.
Og vi ses med meget snart i næste episode af noget, selvfølgelig noget Left 4 Dead 2, som faktisk kommer til at handle sådan, at vi tager den næste kampagne, som er, hvad ved det, Sumpfeber, og selvfølgelig er der fire kampagner i den. Det er jo pisse fedt. Men i hvert fald, så er det i hvert fald alt det for den her gang. Husk at dele og like, subscribe, hvis du lyder til det, og vi ses meget snart i næste episode af noget Left 4 Dead 2. Vi ses. Hej hej. Game over.